Alle synes, at frivillig arbejde er en god idé. Vi ser nemlig, at der bliver mere og mere frivillighed. Der er flere og flere frivillige, der stiller sig til rådighed. De frivillige er både idrætsforeninger, det er frivillige spejdere og selvfølgelig også den enkelte frivillige. Der er en stor opmærksomhed omkring det i det offentlige, og derfor har Rudersdal Kommune også sat frivillighed på dagsordenen. Her i 2013 har Rudersdal Kommune vedtaget en frivillighedspolitik. Der sættes særlig fokus på nogle værdier, nemlig at frivillighed skal understøttes, at det involverer, at det aktive medborgerskab skal støttes på alle mulige måder. Og ikke mindst, at det frivillige arbejde anerkendes. Et af de eksempler er blandt andet, at vi jo har et frivilligcenter her i kommunen. Frivilligcenter og Selvhjælp Rudersdal er en selvstændig forening, som blev stiftet i 2001. Alle med interesse for det frivillige arbejde kan blive medlemmer af foreningen. Der er 40 foreninger tilknyttet Frivilligcentret, som ligger på Skovgade i Holte. Centerleder Lotte Hassing Christensen fortæller, at Frivillighedscentret har mange opgaver, blandt andet at følge med i og støtte frivillige initiativer rundt omkring. Hernede i Frivilligcentret forsøger vi at finde ud af, hvad der foregår ude i den frivillige verden, hvad der foregår ude i foreningslivet. Vi gør alt, hvad vi kan for at hjælpe nye idéer i gang. Vi formidler gerne nye frivillige videre, så de kan komme ud og gøre en forskel og komme ud og hjælpe, hvor der nu er behov for. Så en rigtig god kontakt til foreningslivet, det er et af vores primære formål. Så vi kan hjælpe dem med det, de nu har behov for og har ønsker om at få hjælp til. Og Frivillighedsdagen skulle gerne inspirere dem, der måske overvejer at deltage i frivilligt arbejde. Her er det såkaldte rullende korps, der holder møde. Jo mere vi er sammen, jo mere vi er sammen, des gladere vi bliver. For din ven er min ven, og min ven er din ven. Jo mere vi er sammen, des gladere vi bliver. Jamen, jeg håber jo, at der er nye frivillige, der melder sig. Men jeg håber også, at foreningerne og alle de frivillige sætter pris på, at vi værdsætter dem og bliver inspireret af dagen og bliver inspireret af snakken om vores nye frivillige politik og håber, at de kan genkende sig selv i den. Og ja, får en god kop kaffe og møder nogle af deres frivillige kollegaer i de andre foreninger. Så det er det, jeg håber, at dagen bringer. En af de frivillige og initiativtager til Parkinson-caféen er Lise Wulff. Hun siger om sin begrundelse for at gå ind i frivilligt arbejde. Jamen, jeg har valgt at gå ind i det, fordi at jeg selv har Parkinson. Og det har jeg haft siden 2003. Og jeg har det så godt, så jeg synes, at jeg vil bruge nogle af mine ressourcer til at hjælpe andre Parkinson-patienter og deres pårørende. Og det har jeg gået og tænkt på, og så en dag gik jeg ind her i centret og traf Lotte, som jeg ikke kendte. Og Lotte, hun satte virkelig gang i mig, og da jeg gik herfra, så var jeg sikker på, at nu skulle det her lykkes. Så for 1,5 år siden åbnede vi Parkinson-caféen i Rudersdal, og det har været en rigtig morsom og fornøjelig chance. Folk kommer her og er glade for at komme her, og der kommer mange hver gang. Så det er en rigtig god historie. Blandt andet kan vi spille petanque. Det er der nogen af os, der gør. Og det giver både motion og glæde, og vi har det rigtig sjovt. Og vi kunne sagtens bruge nogle flere, som skulle opdage, at det er sjovt at spille petanque. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt at komme ud og få rørt sig lidt. Og det er så spændende at spille her, fordi spillet det udvikler sig hele tiden. Og man ved aldrig, hvordan det går, før den sidste kugle er trillet. Jeg synes, det er godt, for ellers så var jeg ikke med. Det er god motion, og eftersom jeg har Parkinson, så trænger jeg faktisk til at de der øvelser ned og samle bolden op og smide den igen. Så jeg er godt tilfreds. Altså i begyndelsen, der
der kunne jeg ikke rigtig finde ud af det. Men efterhånden, som vi har spillet over en længere periode, synes jeg faktisk, det er rigtig, rigtig sjovt. Og det er sjovt at se, som spillet ændrer sig næsten for hver kugle, der bliver fyret over mod grisen. Jo, jeg synes, det er rigtig hyggeligt, og vi har det hyggeligt sammen også. Så det er perfekt. Ja. Det er et meget dejligt spil at være med til. Man er ude i naturen, i solen, det gode vejr, og frem for alt, man bliver ikke overtræt, som man kan blive ved andre sportsgrene. Det er også en hjælp til selvhjælp faktisk, ikke? Altså jeg holder mig selv i gang ved at skulle holde styr på det her foreningsliv. Og det er virkelig noget, der giver glæde begge veje. Så bestemt, hvis der er nogen andre, der kunne finde på at åbne en café, eller hvad det nu kan kaldes, klub, så er stedet her i hvert fald til stor hjælp for at komme godt i gang. Vi kalder det kultur, fordi der også kommer nogle kvinder, specielt kvinder, der gerne vil høre bare hygge sig. Og det er en vigtig side af sagen også. Så giver vi meget lektiehjælp, og det er lige fra 0. klasse og op til universitetsniveau. De kommer så her 1, 2, 3 timer hver tirsdag og får den hjælp, de har brug for. Vi kan dække stort set af hele spektret. Men til tider kniber der, og så må vi jo hente ekspertise udefra. Men normalt klarer vi det selv. Og det går rigtig godt. Vi har cirka 15 frivillige, og så kommer der cirka 15-20 hver gang i øjeblikket. Men det svinger meget afhængig af, hvordan skoleforløbet er i øjeblikket. De kan lige være startet på et skoleår, de kunne være midt i et skoleår, de har travlt med eksamen. Og tiden slår ikke altid til. Mange af de frivillige gør også et stykke arbejde med derhjemme, på den måde, at vores indvandrere kommer hjem til dem privat og får den hjælp, de har brug for. På den måde får de dækket det behov, de mange gange har. Der kom en mail om at godkende en forskudsopgørelse for 2013. Og hvad i hele verden betyder sådan et svært ord som forskudsopgørelse? Det er ikke nemt. Jeg synes, det er svært at lære om dansk og det hele computer. Så han hjælper alt for mig. Så godt. Så siger tusind tak. Ja. Der er en stor glæde ved at komme herned og være til gavn. Og der er ofte brug for en hjælpende hånd med typisk dansk, regneopgaver, lektier, eller at forstå et brev fra det offentlige. Og når jeg kører hjem herfra, så er jeg altid glad, hvis jeg kunne hjælpe en eller anden. Så det er ligesom glæden ved at deltage her, det er fuld løn for besværet, det vil jeg sige. Nu har jeg tegnet 8. Hvor mange hele bliver du ud af det? Det giver mig en vældig glæde. Jeg er utrolig glad for at hjælpe de forskellige, for de får så meget ud af det, og jeg ved, at mange af dem ville gå i stå, hvis ikke de fik den hjælp. Det er jo ikke noget, vi specielt her på skolen kan gøre, men det gælder i al almindelighed, at vores indvandrere er meget, meget taknemmelige, og det gør, at man bliver glad for at lave det. Værktøjskassen er et andet af de mange initiativer, som frivillige i Rudersdal har taget. En lille gruppe erfarne håndværkere tilbyder at hjælpe ældre og handicappede i kommunen med praktiske opgaver i hjemmet, når opgaverne er for små til at tilkalde en professionel håndværker. Hver 14. dag mødes nogle af værktøjskassens aktive medlemmer i frivilligcentret for at planlægge og fordele de indkommende opgaver imellem sig.
Forinden har tovholderen sørget for at brygge kaffe, og humøret er altid højt hos de fremmødte. Før mødet har tovholderen skrevet en arbejdsseddel med de forskellige opgaver, som borgerne har bedt om hjælp til. Og så diskuterer gruppen, om opgaven ligger inden for det, som kan klares på en times tid, og hvordan den bedst kan løses. Min karriere har været bygningskonstruktør, og så for mig at arbejde i værktøjskassen, det er nærmest en fortsættelse af mit professionelle erhverv i miniformat. Og det, der giver mig, det er den samarbejde og glæde, jeg har med mine kollegaer, og så også brugerne ude i Rudersdal Kommune, og mærke den glæde, de har ved at få den lille hjælp af os. Og det er for meget, så får den næste, så prøv bare for det imellem os. Da jeg gik på pension som 65-årig, der begyndte jeg at savne mine kollegaer og ligesom at have noget at rive i. Så jeg begyndte, jeg faldt over så Frivilligcenter og Værktøjskassen her, hvor jeg så tager ud og laver nogle små opgaver hos de ældre borgere, og de er jo vældig tilfredse, og det er jeg også med at gå og lave de små ting, der er. Så det er det. Når opgaverne så er fordelt og kaffen drukket, skilles man igen, og den enkelte tager selv kontakt til de borgere, som han har sagt ja til at hjælpe. Hej, jeg hedder Kirsten, kommer fra Ældre Sagen. Vi har en aftale nu. Det har vi, og jeg er glad for, at du kommer. Jeg har virkelig så mange ting at spørge dig om. Det glæder vi os til. Ja. Ja, kom indenfor. Ja, tak for det. Og du har sat det hele frem. Ja. Du kunne måske hjælpe mig med at gøre ikonerne større, fordi jeg kan ikke rigtig læse teksten og ikonerne, hvad er det egentlig er, de giver mig. Det kan du tro, det kan vi sagtens. Når du står herinde på skrivebordet, som man kalder det, så højre klikker du, og så kommer der nogle menupunkter frem. Det startede egentlig for nogle år siden, hvor Ældre Sagen ønskede at sætte en gruppe op, som kunne gå ud og hjælpe ikke kun medlemmer af Ældre Sagen, men simpelthen alle, der er på overførselsindkomst med de IT-problemer, som de har. Og det giver en fantastisk glæde at gå ud og hjælpe alle mennesker med de ting, med de problemer, de har. Og folk, de er simpelthen så glade. Og jeg synes, det i sig selv, det er fantastisk. Man er altid glad, når man går fra et sted. Så det er en glæde i sig selv. Ja, men det var så det. Jeg håber, du er okay nu med alting. Tusind tak for hjælpen. Og tak for i dag. Ja, og du ringer bare, hvis der er noget. Det vil jeg meget gerne. Hej hej. Tak skal du have. Hej. Vi er jo omkring 800 frivillige inden for det sociale område alene. Og det synes vi jo er en stor succes, men vi vil da meget gerne have flere, både inden for det eksisterende, men også der kommer med idéer til nye ting. Det vil være dejligt. Det er vigtigt, at vi har et godt forhold til kommunen og andre aktører på banen. Vi har jo nogle økonomiske udfordringer, altså det kan vi komme bort fra. Det har Frivilligcenter generelt, og det har vi også. Vi for etårige bevillinger typisk. Vi ved først sende i november, december, nogle gange først i januar måned, hvor mange penge vi har for et år, og det giver nogle gange nogle ikke hensigtsmæssige forhold for nogle af medarbejderne, der ikke helt ved, hvor mange timer de kan få og sådan noget. Det synes jeg ikke, det er ikke altid så optimalt. Frivillige spiller også en stor rolle på kommunens aktivitetscentre for efterlønnere og pensionister, fortæller lederen af Bakkehuset i Vedbæk, Stig Tarnov. Vi har borgere i alderen fra 60 år op til 100, og de er alle sammen utrolig optaget af at få det meste ud af deres pensionisttilværelse. Og fælles for dem alle sammen er, at de har utrolig livskvalitet ud af at være sammen med andre, være sammen med jævnaldrende og lave nogle ting.
Der sker nogle gange det i pensionisttilværelsen, at der indtræder en tidsmæssig ligegyldighed. Det jeg ikke når i dag, det kan jeg måske nå i morgen. Og det gør jo, at mange måske, når det bliver for sent, står og tænker, hvorfor fik jeg det ikke gjort? Og der kan man se med de mennesker, der kommer fra aktivitetscenteret, jamen de får tingene gjort, og de får gjort, mens de stadigvæk har glæde af det. Så har vi også den glæde, at vi har rigtig mange frivillige her i huset. Faktisk er der 70 mennesker, der laver en frivillig indsats i Bakkehuset, og det er så brugere, der laver den ene eller den anden ting. Jeg har kommet her i caféen som frivillig i cirka 3 måneder. Jeg er fast hver fredag, og her i sommerperioden har jeg været afløser for både på grund af sygdom og noget ferie. Jeg har valgt det her nede frem for at være bestyrelsesmedlem i Søllerød Pensionistforening. I det, der var faktisk mere brug for min arbejdskraft hernede. Jeg er glad for det sociale samvær. Der er en fantastisk stemning blandt mine kollegaer her i køkkenet, og man kan mærke, at den afslappethed, der er i hele huset mellem personale og brugerne. Frivillig indsats, det betragter man nogle gange som en win-win-situation. Og vi betragter det som en win-win-win-situation. Og det er fordi, der er nogle borgere, der har glæde af, at der er nogen, der gør noget frivilligt. Vi har nogle frivillige, der har glæde af at blive betydningsfulde for andre ved, at de laver noget frivilligt. Og vi har som medarbejdere glæde af, at vi har gladere borgere, og at vi får bedre tid til at lave det arbejde, som kræver vores professionelle kunde. Nogen vil jo sige, frivilligt arbejde, der gør man en tjeneste til kommunen. Nej, det gør man ikke. Man gør en tjeneste for andre borgere og for sig selv. Vi får ikke mindre arbejde af, at der er frivillige, men vi får bedre tid til det, der er vores del af arbejdet.